Hej, jeg hedder Lise. Jeg er overinspektør her i den fynske landsby. I dag vil jeg gerne invitere jer med indenfor i et projekt, som vi har arbejdet på i snart nogle måneder, og som vi også skal arbejde på i et års tid længere frem. Det foregår herinde på præstegården, så kom med indenfor. Prøv lige at se det her fantastiske tapet bag ved mig. Vi er gået ind i det, der skal blive til damestuen, altså præstefruens salon, eller hvad man skal sige. Tapetet her er nyt og moderne, men mønstrene er historiske. Og når rummet er færdigt, så vil det ikke bare være tapeter og paneler, men også gardiner og tæpper og en sågar en lyserød plus chaiselong, som vi lige nu har stået oppe på kontoret, der kommer til at befolke det her værelse. Og hvordan finder vi så ud af, hvordan det har set ud? Dels så bruger vi jo kildemateriale til at finde ud af, hvordan den et klunketidshjem så ud. Dels har vi skælet en del til Nationalmuseets klunkehjem. Men endelig, og her bliver det rigtig interessant, så har vi faktisk fået kontakt til efterkommere og den præstefamilie, der boede her omkring 1900. Og de har blandt andet givet os nogle billeder, så man kan faktisk se, hvordan det har set ud. Det med at få kontakt til efterkommere, det betyder også, at vi har fået noget viden omkring de 7 mennesker, der boede i husstanden i 1901. Om præsten Valdemar og hans kone Dagmar, om børnene Kai og Ida, som i øvrigt er opkaldt efter karakterer fra H.C. Andersens eventyr, om den unge pige Lily Kate, som er født i Nebraska, kan vide, hvad hun laver i Tommerup, og om de 2 tjenestepiger, Maren Sofie og Karen Kristine. For at gøre det nærværende og nemmere at forstå, hvordan de her menneskers liv har været, så har jeg været inde og undersøge familiehistorien og historien om de enkelte. Og de kan både hjælpe os til at fortælle noget om den enkelte person, men de kan også fortælle os noget om tiden. For eksempel om tjenestepigen, som hvis mor døde i barselsseng, så hun derfor blev opfostret hos sin moster, indtil hun var voksen. Om præstefruen, som kom af en højborgerlig københavnsk slægt, som ikke synes, at det var helt i orden, at hun giftede sig under sin stand med en relativt fattig præst dengang. Om Lille Kate, som var barn af udvandrede forældre, men altså rejste frem og tilbage mellem USA og Danmark flere gange. Så i de her historier om enkeltpersoner er der rigtig meget historie om 1800-tallet og tiden lige omkring 1900. Jeg har taget jer med herind, så I skulle se endnu et smukt tapet. Det her, det skal være præstens studerkammer. Og jeg står helt stille, fordi at gulvet er faniseret, og man må ikke træde på det nu, så jeg håber ikke, at jeg får ballade fra det her. Det er vores egne håndværkere i landsbyen, som har været i gang med at istandsætte, og fortsat er i gang med at istandsætte præstegården. Og det bliver vi ikke færdige med lige forløbet. Vi har en plan, der hedder, at vi skal være klar med det hele til åbningen 21. Men undervejs bliver der altså arbejdet på at sætte i stand og male og sætte tapeter op, og det får I mulighed for at følge med i, når I begynder at komme i den fynske landsby igen. Imens det pågår, så sker der en masse arbejde med at indsamle genstande og undersøge historien og finde på nye løsninger. For eksempel så skal der linoleum på gulvet i det badeværelse, der skal indrettes, og det har vi altså ikke så meget erfaring med her i den fynske landsby. Det bliver jo også vores første og eneste badeværelse, for ellers så er badet jo noget, der foregår i et stort kar ude på køkkengulvet, og måske ikke så hyppigt. Men det kommer der altså her i præstegården. Så vi glæder jer til at byde jer indenfor, så kan I kigge og følge med i, hvad der sker, når man skal i stand til sådan en hel præstegård.